Mammen Mejerierne er en familieejet virksomhed og har været en familieejet virksomhed siden 1953. Og det er så anden og tredje generations familie nu, der kører det. Vi står lige i en af vores produktionslokationer nu i Onsild. Vi producerer det, der hedder blå oste og gule oste og hvide oste, forholdsvis på tre produktionslokaliteter. Vores kunder sætter krav til kvaliteten og standarden, og det skal vi efterleve. Og det der er nogle certificeringer, vi skal have, for at vi kan levere til nogle af vores kunder også. Og det gør, at kravene lige også stiger. Det gør også, at vores kvalitet og den skal egentlig være høj, og også i forhold til leveringsevnen skal også være høj. Så vi stiller nogle krav til vores både mandskaber og til udstyr, at det performer bedst muligt. Samarbejdet mellem Eltech og Mammen Mejerierne startede tilbage dengang vi startede Eltech Automation i 2018, hvor at vi kom ind og hjalp dem med at lave nogle nye, mere moderne løsninger på det, de havde haft til at køre hernede. Og så har vi gennem årene jo haft et tæt samarbejde og dialog om, hvad for nogle projekter og hvordan skal vi have tingene til at køre fremadrettet. Vi har sammen med IFM har vi haft en dialog med, hvad for nogle komponenter er fine at bruge på et mejeri, og hvordan kan vi være sikre på, at kvaliteten er god nok til, at vi kan drifte 24-7 på Mammen Mejerierne. Og derfor har vi valgt at køre med IFM's komponenter. Altså, vi har valgt IFM's produkter ud fra kvaliteten, og det hele er IP69K. Så vi har ikke haft nogen udfordringer med, at selvom alting, både masterne og sensorer, sidder direkte i produktionen, så er alting stadigvæk høj kvalitet, og det kører det hele. Der er ikke noget, vi har ikke skiftet noget på grund af dårlig kvalitet. Jeg har en ambition om, at tilgængeligheden til vores anlæg, den skal være så høj som muligt. Og når vi snakker om tilgængelighed, ikke, jamen, så er det jo, at det skal være nemt at tilgå vores anlæg, så vi hurtigt kan komme videre igen. Og det, vi bruger til hjælp med det, er jo alt omkring sensorik, der fortæller os, hvilken konfiguration er udstyret i. Og al den data, der ligger der, det er det, vi også gerne vil bruge til at lave noget forebyggende tiltag i. Den nye installation, vi lige har lavet med koncentrattanken derovre, har jo gjort det meget nemt at lave integrationen mellem PLC'en og ud til sensorerne. Fordi at i PLC'en er der funktionsblokke, der kommunikere med hver enkelt sensor, som snakker ud igennem iolink masteren, og med den der fortrådning, der kun er mellem masteren og ud til sensoren, er utrolig nem og lige til at gå til. Jeg synes, at I finder er meget innovativ i forhold til fremtidens krav også.